Hej Mathilde, og tusind tak, fordi du kunne jo ikke være med for den rigtige dag, fordi at det er travle tider for alle nu for tiden, men heldigvis kunne vi lige mødes her lørdag aften og lave en indspilling af din præsentation til det her webinar. Så tusind tak, fordi du tager dig tid. Glæder jeg mig rigtig meget til at høre om jeres forædlingsrejse. Ja, tak for det, jeg blev inviteret, Sofie. Det er vældig sjægt, og vi har jo absolut haft en rejse, og jeg vil vældig gerne dele om den rejsen, fordi at der har været alle mulige former for oplevelser. Så det her billede, som vi starter med, det er jo et af de nyere billeder, hvor det buner af forskellige produkter fra Hagen, som er alt fra chokolade til fermenteret kål og syltetøj og blomstersukker og urteolie og øh, andre ting. Så Hagen blev anlagt i 2020 og havde fuld drift i 2021, 3,5 mål med grøntsager. Og i september 2022, så der havde vi, det er i slutningen af andre sæson, der havde vi bygget et ny vaskestation, hvor der skulle være et lille forædlingskøkken, og det var med tanke på, at jeg kunne logge lidt rødbet, syltet rødbet, syltet agurk, sådan at det, som var i overskud, det kunne blive til fine produkter. Så der drog vi på kurs på Nofima, og i 2024 så vinder vi prisen som årets lokalmatproducent. Og i dag så har vi vældig stor efterspørgsel. Så vi har flere, jeg har faktisk ikke tal på, hvor mange udsalgssteder, som nu sælger vores ting. Og senest onsdag og torsdag i denne uge, der kom der et par forbi, som bare havde søgt op gårdsbutik og var kommet ind om og så vores produkter og havde selv gårdsbutik i Tønsberg og ønsket at sælge nogle af vores varer. Så de købte med en stor havn med ulike produkter, og de står nu i Tønsberg. Så det er vældig godt. Og vi har haft, vi har en del små butikker rundt om her, altså, eller små udsalg. Det er gerne gårdsudsalg, som har deres specielle butikker. Noget i Oslo og i Bergen, rendyrket i Bergen, som har. Det kan også være hoteller, som vi leverer grøntsager til, som har et lille udsalg på sådan med indgangen til selve hotellet, eller som ønsker at sælge café, som også sælger lidt af vores produkter. Kanskje enkeltbiter af chokolade, men så lidt andre produkter. Så jeg oplever, at der er vældig stor efterspørgsel efter hvert. I 2022 havde vi haft Hagen i fuld drift i en hel sæson, og så var vi i gang med den næste sæson, og vores nye tilbygning holdt på at komme på plads. Vi så potentialet for, at der var produkter, som kanskje ikke fordi vi egentlig ikke fik solgt det meste, men der er alligevel et overflod, eller en del produkter, som bliver til overs, fordi at det kanskje ikke kan gå totalt. Det er ikke god nok kvalitet på det, eller der er pludselig vældig mye tomater, eller de grønne tomater, dem sælger vi ikke. Græsker, vældig mye græsker, pludselig man står igen med. Og vi ønsker jo ikke at lave kompost af disse tingene, at det er slet ikke spiselige råvarer. Vi har selv i alle år egentlig spist sådan, at vi spiser op vores ting, så laver vi det om, og så bliver det en eller anden ret af det, men det bliver ret og slet for store mængder. Så det ønsket om at kunne udnytte alle ressourcerne i haven, det synes vi var vældig kult. Mm.
Så der er det Katrine og jeg, som I ser på billeder her. Vi drar til Ås, som har forædling af grøntsager på Nofime som kurs, og jeg tror, de stadigvæk går. Så Cecilie Midtsund, som holder det, som er hun, som snakker sådan, teorien bag i forhold til holdbarhed, sådan ting, og så er der en anden, som er med, hvor man lager lidt forskellige produkter. Mm. Øh, vi boede i en gabehøg, som sikkert de eneste på det kurset, og følte os øh, vældig rene, når vi havde været nede og bade i søen, før vi kom på morgenen. Men det var vældig morsomt med de her hårnet, vi har på. Katrine siger på et tidspunkt, Mathilde, du har noget under hårnettet, og så har jeg noget dyr eller noget, fordi vi har sovet i skoven. øh, det var vi rejste dertil med vældig mange spørgsmål. Vi var ligesom i gang med, og vi havde en masse tanker om, hvad skal vi forædle? Og vores allerstørste, det var sådan, vi skal lave pestoer. Vi elskede pestoer. Vi spiste masse forskellige pestoer med alt, hvad der var af ting fra Hocken, vi kunne lave pesto på, og havde lyst til at sælge de, fordi at pesto er bare kæmpegodt. Og så havde, ja, så vi kom dertil med en masse spørgsmål og rejste nok derfra med lige mange spørgsmål og kanskje endnu flere. Lidt andre spørgsmål. Og samtidig så var vi begyndt på den her chokoladeproduktionen. Og med vores chokoladeproduktion så ønskede vi, at hver bit af chokolade, der kommer her fra Bøtun, det har et element fra Hocken. Så her ser I chokolade fra den tiden, hvor det var, at det var nogle med chili, nogle med rosmarin, nogle med anis i sop, nogle med mynte og timian. Og disse tankene og lidt smagsprøve var vi begyndt på, da vi tog det kurset på Nofima. Så vi kom også til Cecilie med spørgsmål om, ja, men hvad tænker du med holdbarhed på chokolade? Og det var kanskje nogle lidt atypiske spørgsmål, som hun ikke helt var forberedt på, at hun også skulle tage hensyn til. Så derfor havde vi kontakt i etterkant, og vi havde flere e-poster og korrespondence frem og tilbage, fordi at vi synes akkurat det her med holdbarhed var vanskeligt, og det må du som producent forholde dig til, og du får ikke nogen chokolade, det skal have 4 måneders holdbarhed, eller syltetøj skal have den her holdbarhed, eller det har den her holdbarhed. Det er noget, du som producent, det må du være tryg på, det må du vide. Og når man er i startfasen, og vi er økologisk producenter, og ikke ønsker at tilsætte alverdens ting til vores produkter, så er det lidt sådan prøving, famling, testøget og tid, som viser, hvad er det, vi kan forholde os til. Mm. Så efter vi kommer hjem fra Nofima, så går vi glad i gang med at lage alverdens produkter. Så I har potetsuppen og broccolisuppe, og suppe, det var noget af det, som vi fik testet vældig ud på det kurset, og vældig masse spændende. Og her er det fra et julemarked i Bergen, hvor vi er. Og vi har med, at vi klarer og fik lavet alle disse forskellige produkter med urteolie og tomat, tomatmarmelade og grønne tomater, som var syltet. Og de var virkelig gode, de grønne tomater, som var syltet. Men det skønte folk ikke, så de var ikke så let at sælge. Så det er ikke et produkt, vi har i dag. Og det er sådan erfaringer, man jo får sig efterhvert, når det er, man holder på.
Så vi serverer det, hvis vi kanskje har en Michelin-kok, eller hvis vi har et eller andet arrangement her på huset, fordi så synes vi, det er vældig gøy at servere noget som grønne syltede tomater, og så med en hjemmelogget anis i sop is, øh, hvor folk de så bliver sådan helt, wow, det her, wow, hvad var det? Og så fortæller man, hvad det er, og så bliver folk virkelig overrasket. Men det er ikke noget, der sælger som et glas, der står i en hylde, Mm. fordi en eller anden form for genkendelighed ligger folk at have. Ellers så må man have smagsprøver. Og med en gang du har smagsprøver, så sælger alting mye bedre. Ja. Mm. Så på billederne, som I ser her, har vi logget vores første etiket, og vi var ekstremt stolte af den her etiket. Den er logget med Dymo-maskine, og I ser på siden, der er et grønt økomærke på. Det er vi klistret på. Men på andre siden, så er der vores logo, Bøgetun-logo på, og vi er kæmpe stolte over, at vi fik til det logoet, og at den egentlig så ud, som den gjorde der. Glasene, som I ser, det er forskellige typer glas. Nogle var sekskantede, nogle er firkantede, nogle er runde, nogle er høje og tynde, og nogle er høje og lidt tykkere. Så vældig forskel på glasene. Og det er jo ekstremt mange valg, der skal tages med en gang, vi begyndte at skulle producere. Så det er ligesom at lande fuld på noget, og så sige, det er sådan her, det er. Det var ikke så enkelt. Plus at udvalget er ikke, hvis vi nu sagde, at okay, men vi skulle kun have firkantet glas, men så var udvalget af firkantet glas ikke sådan, at vi kunne have både firkantet glas til tomat eller potetsuppe og til chutney og til tomatmarmelade i de ulike størrelserne. For det fandtes ret og slet ikke, når vi skulle sidde her i Norge og finde glas. Så øh, øh, den forrige, den i 20, i 22, der sælger vi alle de produkter, vi har produceret den før jul, Nå. og er helt udsolgt til jul, så da vi har varetælling først, eller 31. januar, som er, nej, 31. december, som er noget, man må have, som bliver sådan en, ja, det er noget, man må gøre. Så da vi har det, så har vi ikke noget til op. Så det var vældig enkelt og greit, og der tænkte vi ikke mere over det, så det var vældig, vældig sjovt. Så der fortsætter vi videre. Samme jul, det første år, havde vi lavet en julekalender, købt en julekalender, og så den her julekalender, I ser længst ud til siden, det er Svære Sætre. Så vi har hele tiden gået og set på andre sine produkter, og om det er en syltetøj, vi finder, eller noget fermenteret kål, eller noget spændende spread eller et eller andet, så køber det, og så tester det. Så til jul, så spiser vi ikke vores egen julekalender, men Jentene på tunet, eller Svære Sætre, eller andre sine julekalender. Og så har vi vores egen, og så sammenligner vi. Og så, øh, men det er vældig kjekt, det er vældig kjekt at teste ud andre sine produkter, og se, hvad er det, hvad der bliver gjort. Den vinteren drejer jeg på kurs, denne gang drejer jeg alene, og det er igen på Nofima, og der er det på bag med grøntsager. Fremtidens bakst, bag med grøntsager. Det er det kurser, jeg drar på. Endnu en gang vældig, vældig fin kurs, god kvalitet på deres kurs, og jeg kommer hjem med masse energi på, at nu skal jeg i gang med at bage masse brødder. Det er vældig kjekt at bage brød, men du skal bage vældig mange brød, for at der er økonomi i det. Så vi bager alt brød til vores arrangementer og til café, og har lidt brødudsalg nede i butikken, men det er virkelig ikke det, som vi betaler regningerne med. Så
billede med salaten. En fin rødkålsalat med noget øh, mikrogrønt og eller noget spire og noget appelsin. Er, fordi jeg på samme tid begynder jeg at logge kurs i showcookingskurs i salater, altså ret og slet, hvor det er, at jeg står og fortæller og demonstrerer, hvordan jeg lager en basisdressing, hvordan jeg laver crunch, og hvordan jeg lager en sylte, sådan enkle ting, som jeg anbefaler, at folk de skal lage på et tidspunkt, de har god tid, og så kan man lave lette, gode, smagfulde salater øh, i hverdagen. Og disse kursene begynder jeg på for at udvide tiden med indtægt fra og ikke kun være det et sommerhalvår. Det er jo det samme med forædling. Det var også et ønske om at udvide sæsonen lidt og have produkter, som du kan sælge hele året, så der er mere indtægter jævnt over. Vi starter op. Katrine, som er med herovre, hun er konditor. Hun lager vældig lækre og fine bryllupskager, og i og med, at jeg bandt brudebuketter og knaphulsbuketter, var det naturligt, at vi også gik i gang med at lage bryllupskager. Så hun tilbyder at lage bryllupskage efter kundens ønsker, og så pynter vi en masse med spiselige blomster. Det er så altid lidt spændende med brudepar at komme ud til et bryllup med en sådan kæmpe bryllupskage. Men det er også en ting, der ligesom har skabt lidt blæst, og der kommer ligesom flere og flere. Nu kommer det altså, selvom det er en 9-års bøsdag eller konfirmation, og så ønsker de at bestille kage. Der tilbyder vi ikke bryllupskage, men en lidt enklere skærekage. Men det er ligesom også noget, der har taget lidt af. Og her må vi jo bare, til at begynde med, synes jeg, det var kæmpe vanskeligt at tage den pris, som vi har regnet os frem til, at vi må tage. Men efter hvert så har jeg fundet ud af, at hvis folk de vil have det her produktet, og, så må man også være villig til at betale det for det, som det er. For det kan ikke passe, at jeg skal jobbe flere og flere timer og blive fattigere og fattigere. Så det er noget af det store, vi har lært i den her proces, det er at regne på ting, og regne på ting, og regne på ting. Og der er det ikke bare at regne ud, hvad koster ingredienserne dine, men du må have med arbejdstid. Din tid, eller ansattes tid, er kæmpe masse værd, og det er faktisk den største udgift, når du forædler. Det er tid. For os, specielt med tanke på, at vi ofte bruger den grøntsag, som ikke kunne sælges videre, fordi den var lidt anderledes, så er det ikke, fordi det er et dårligt produkt, men kanskje vi skal skære lidt mere, eller den er lidt mindre, så det tager faktisk længere tid at forædle det. Det er ikke noget, man skal tage mindre betalt for. Man må tage betalt for sin tid. Og så akkurat, hvad du tager for din tid, om du tager 100 kroner i timen, eller 1000 kroner i timen, det er op til dig. Men når du logger regnestykket for at regne ud, hvad skal bryllupskage min koste, eller min fermenteret kål, så skal du tage med en pris på arbejdstid, og faktisk gøre den tid, du bruger på det reelt. Ellers så kommer det ikke til at være noget, som holder i længden. Is var vi indenom, og vi var vældig tæt på at købe en ismaskine til knap 500.000. Det har vi ikke gjort. Vi købte en til 10.000 og er ekstremt taknemmelig for det.
Så på et tidspunkt så var det ligesom op med alle bolde, og check med chokolade, check med bryllupskage, check med brød, og check med is. Men det går ikke. Vi kan ikke gøre det hele. I hvert fald ikke. Øh, nej, vi kan ikke gøre det hele. Sådan er det bare. Så heldigvis den der Perfect Scoop, vi laver is på den ismaskine til 10.000 kroner, vi har købt til vores café. Så har man lyst på at spise vores is, hvor vi så også laver med anis i sop eller noget sådan, så kan man komme og smage den i caféen vores. Men vi logger ikke sådan, så vi sælger rundt til alle mulige pladser. Og det har vi sagt mange gange til vandre, at det var vældig, vældig lurt, og vi er ganske taknemmelige for, at vi ikke gik i gang med det projektet. Så drar vi på kurs igen, drar vi til Danmark, og der er det så chokoladen, for vi i første runde, da vi startede med den chokoladen, så var vi ekstremt spændt på det, fordi at vi netop valgte, okay, det skal vores historie med den chokoladen, der skal det være med et element fra bøgetun, så det betyder, at vi har smagene fra hagen i alle stykkene, vi lager. Og var spændt på, er det for sært, er det for rart, for underligt, er det sådan, at folk de kommer til at købe det her en gang, smage det, og ja, det var morsomt, men så ikke noget mere. Og det oplever vi absolut ikke. Vi oplever, at folk de kommer igen og igen, og de skal have den der chokolade, og de skal give det i gave til nogle andre. Og, ja. Så chokoladen har fået nye omtale, og er blevet er kommet for at blive. Så vi drog på kurs i Danmark, et chocolatier kurs, for at udvide, ligesom, hvad vi tænker og hvad vi kan inden for det. Så efter vores første sæson med vores Dymo-etiketter, finder vi ud af, okay, hvis vi skal fortsætte med det her, så må vi hakke det op. Hvis vi ligesom skal begynde at sælge det andre pladser end bare hjemme ved os selv. Og så året efter i 2023, der lagde vi en lidt større produktion. Så samtidig så går vi i gang med det at få logget etiketter. Det gør vi ikke selv længere på det her tidspunkt. Vi er kommet i kontakt med en dame, som logger etiketterne for os, som kan noget med design. Og så vi har nogle tanker om, hvordan det skal ligesom hvilket udtryk vi ønsker, og vi ønsker vælge, at man skal se, at det her, det er noget, som er økologisk, det skal være noget, der er, ja, det skal være, man skal tænke, at det her, det er et produkt, hvor vi ikke tænker eksklusivitet, men vi tænker på, ja, hvad skal jeg sige, det brune og det grønne og jorden og det som spiger og Ja, sådan bæredygtighed og ja, bæredygtighed. Ja, bærekraft, det er vel egentlig det, som vi ønsker at symbolisere. ja. Og der kommer vi frem til det her, den her vældig enkle etiket, som egentlig har den brune midt på, og så har den noget grønt på siderne, som har lidt historie. Og så efter hvert, så kommer der det her bøgetun med tanke for fremtiden, som ligesom blev vores slogan. Og så måtte vi tage en runde igen på de her glasene, for det nyttede ikke, at vi havde sekskantet, firkantet, runde og alt muligt forskelligt. Og jeg skulle vældig gerne have firkantet eller sekskantet eller noget. Men for at få dem mere ens,
Så endte vi på det her runde glas, som har et lidt større låg, og det er så det, der er lidt anderledes. Og for så at komme øh, i gang med den her produktion, hvor det så var, at vi trængte 3 størrelser glas, og for at bestille de, måtte vi bestille en hel palle. Så vi bestilte glas for 80.000 og luk for 15.000 og ja, Men så og det skal der også samme noget gjorde, penge ind. ja, så der skulle virkelig, så det var ekstremt store beløb, der skulle ud for at komme i gang med at producere. Men vi lander på nogle andre produkter. Vi lander på lidt nogle andre produkter, end det vi startede med. For vi får lidt erfaringer, eftersom der er gået lidt tid. Vores suppe har vi ikke klaret, i hvert fald ikke jævnt over, at få lukket godt nok. Så jeg har haft en suppe, der har stået hernede i køleskabet, og det stod i 2 år, og vi åbnede, og det duftede fint. Der var ikke noget mug eller nogen ting på. Men vi har også bare historier fra folk, der har købt det, og så er det stået på køkkenbordet, og så er det ligesom lået spruttet af, fordi at det er blevet for varmt. Mm. Øh, Det var ellers en virkelig sjov idé. En vældig god idé. ja, med suppe. Mm. Og vi har for eksempel lavet en suppe her nu, fordi vi har så utrolig mye græskar. Men vi har lagt ned på frys, så det er en frysevare, og så Mm. kan folk tage den derfra, fordi at vi ikke føler, at vi kan ikke være 100% nok på det lukket til glasset. Mm. Hvor at det første år fik vi jo solgt til jul, og der har vi ligesom sat 3 måneders holdbarhed, for vi turde ikke noget mere på noget som helst, fordi i og med, at vi skulle stå inden for det, så det var heller bedre at være sådan på den vældig forsigtige side. Hvor efter hvert, så har vi jo lært os, at vi kan jo sikkert godt have 2 års holdbarhed på vores syltetøj. Ja. Men det havde vi ikke lært på det her tidspunkt, hvor vi får logget vores første etiketter, rigtige etiketter. Og derfor skriver vi stadigvæk 3 måneders holdbarhed på de her etiketterne. Men da vi kommer til jul og skal have optælling til nytår, så har vi absolut ikke solgt alting. Men ifølge vores etiketter er alle varerne ved at gå ud på dato. Ja. Ja. Så, og på det her tidspunkt, så begynder vi at finde ud af, jamen det stemmer ikke. Vi har skrevet fejl, ikke? Så det vi gør, det er, at vi får lagt nye etiketter, og så står der bedst før, og så putter vi etiket op på de gamle. Og så kunne vi sælge dem hen over sommeren igen. Og på den måde, så kom vi så af med produktene. Men ekstremt tungvindt. Ja, ja. Ekstremt tungvindt. Men vi bare synes, det vil være så modbydeligt at sætte en bedst før dato, og så var alt bare muggen før. Mm. Ja. Samtidig for har Katrine tegnet vores julekalender, som er den julekalender, vi har haft de sidste par årene. Og det har hun gjort ud fra det er huset vort, og det er juletraditioner, som vi har i familien, og der kommer et hæfte med, og vi får vældig mange tilbagemeldinger på den julekalender også. Og det er vældig hyggeligt. Der laver vi 24 ulike stykker chokolade, og ellers så gør vi ikke det, men op til den julekalender, så gør vi det. Og det er vældig sådan hyggelig ting, fordi i løbet af sommersbyen siger, den her samtidig, kanskje de her 2 smagne, det mynte, rabarber, det vi skal gøre, det skal være den nye smagen. Ja, wow. Så det er sådan blevet en vældig hyggelig ting for os, og en vældig personlig ting. Mm. Så i og med, at den i høsten 2023, der i 2022, der fik vi solgt en del af vores produkter til bedrifter i lokalområdet,
som vi giver lokale julegaver. Og det var stort set sådan, at vi, og så lidt julemarked, at vi fik solgt alt vores produkter. Plus, vi havde ikke produceret så masse det første år. Så andre år, hvor vi havde mange doblet vores produktion, så kom vi faktisk ikke af med vores produkter helt på samme måde. Og i og med, at høsten den var gået, det havde været så travlt med at få lukket etiketter, lukket produkter, lukket julekalender og købe ind glas, og vi havde så mange ting, så havde vi ligesom ikke fået så masse tid til salg. Nej. Så da vi var klar til at sælge, da vi var klar til at tage billeder af vores produkter, så havde alle bedrifterne jo allerede købt en julegaver, så vi måtte ligesom tænke nyt. Og der var det, at vi tænkte, okay, vi er nødt til at prøve at sælge det i en gårdsbutik. Vi må åbne en gårdsbutik. Så der tog vi drivhuset vort, som jo egentlig står tom på det tidspunkt, men vi har bitte lidt varme på gulvet, for at der ikke skal være frostskader derinde. Og det lukkede vi så om til en gårdsbutik, og det blev en kæmpe succes. Der kom vældig, vældig mange for at købe spiselige julegaver der i 2023. Så den gårdsbutik åbning, den kommer sådan lidt ud af, vi må få solgt de her varerne. Og ellers havde vi egentlig vi har snakket om gårdsbutik flere gange, men var kommet frem til, det skal vi ikke gøre, fordi at der er ingen, der kommer til at, i og med at vi ikke ligger ude på nogen hovedvej, og den hovedvej, vi ligger til, der skal man ligesom køre væk fra og ind til os. Men vi gjorde det så i det her forsøget, og det fungerer rigtig godt. Og da vi så har gjort det, så tænker vi, okay, vi bare fortsætter. Den kan godt stå der i januar, og så kanskje der kommer nogen lidt en gang imellem. Men ellers, så til sommeren, så kan det være, at det bliver lidt bedre igen. Så der åbner gårdsbutikken. Der er flere ting, som vi må ligesom tænke hjem. Skal vi have noget emballage, som kan have flere af vores produkter sammen, sådan gavepakninger. Folk vil gerne have gavepakninger, som de bare enkelt kan tage med videre. Så vi har brugt lidt tid, og her står jeg i Årdal og besøger Print Farm, som har en bedrift, hvor det er, at de også satser på små lokale producenter. Så jeg har lyst til at gå og snakke med dem og vælge kyldt, hvis vi kan støtte nogle lokale producenter, i stedet for at skal få det fra Latvia eller andre steder, hvor Kina, hvor vi også skal få produkter fra. Og de her, det var Øystein her på Print Farm er utrolig venlig og hyggelig at komme med gode forslag til produkter. Vi har ikke beholdt så vældig masse af det, fordi at det var mere tungvindt, og vi har ikke solgt sådan vældig masse af det, sådan en 4-pakning med syltetøj af og til, men i længden har det ikke helt kunne betale sig for os. Vi fortsætter videre. Vi er på et nyt kursus. Her nu bliver det syltetøjskursus i Danmark, så er vi på en chokoladefabrik i Danmark, eller en anden chokolatier, som lager chokolade i Danmark, en dame, som begyndte der. Besøger gårdsbutik her, det kan du lide, gårdsbutik, men ellers det her med at tage rundt og besøge, se andre folk, snakke med folk, andre der producerer, høre lidt på udfordringer, se hvilke løsninger de har. Det har vi lært kæmpe masse af, og det kan være alt fra emballage til smokke, til en smart måde at opbevare forskellige ting på, og bare få idéer. Vi køber ind vores første store
chokoladetempereringsmaskine, så var en investering på knap 200.000, men på det her tidspunkt så oplever vi, at chokoladen kan bære den investering, fordi interessen har faktisk fortsat. Det var ikke bare, jeg skal smage det, og så er jeg færdig med det. Mm. Vi var også inde om at logge flødeboller på et tidspunkt, og her har der logget med de, som er lille, er med frysetørket kirsebær. Utrolig lækre, men utrolig tidskrævende, og ikke noget særlig interesse for flødeboller i Norge. Så den får What? bare, ja, så den får bare ligge lidt på hylden, og kanskje vi skal lave flødeboller til en konfirmation eller noget sådan, men ikke til salg. Det er også en af dem, den skal bare ligge stød. Men ting, som vi må igennem, vi må bare lige teste. Så har vi begyndt på en chokoladeplotte-produktion, og dem har vi så brugt fjellene i området. Og det er lidt om processen, hvor det er, at vi har fundet ud af, hvordan skal det her være. Og det her var en super enkel måde at lave emballage på. En papskive, der bliver bøjet, og så ned i en cellofanpose med chokoladen. Hvor at chokoladeæskerne, som vi har til vores den produktion af fyldte chokolader, som vi kalder for blomsterhagen, grøntsagshagen og urtehagen, som ligesom har smager enten fra urter eller fra blomster eller grøntsager. Så hvor for os så er det er jo virkelig en gennemgående tanke igennem de smagene og æsken, men køberen får det ikke med sig. Så den historie, alt det vi prøver at fortælle igennem det produkt, det kommer ikke frem til køberen, og dermed har det ikke nogen værdi. Mm. Så en etiket, som vi logger til den her chokoladeplotte, hvor at det her stykke pap koster 1,5 krone, og den posen, den koster 0,4 øre, når vi køber 10.000 styk. Og så hvor chokoladeæskerne, de koster over 30 kroner i indkøb. Mm. Så det betyder utrolig mye på, når du skal sælge det og sætte priser på det. Mm. Og hvis ikke det har nogen betydning, hvis ikke det bliver forstået for køberen ligevel, så får du faktisk ikke solgt det til den mere pris. Mm. Så det her er selvfølgelig ikke billeder fra 2025, men det jeg har lyst til at illustrere med det her billede, det er, at 2025, der skal vi ikke en masse nyt. Vi har gjort så masse nyt, vi har kastet op en masse bolder de sidste årene, og heldigvis så har vi dratt nogle af dem ned og lagt dem i en skuff, og kanskje også låst den skuffen. Men det vi skal nu, det er, at vi skal blive bedre, vi skal blive flinkere på det vi holder på med, vi skal være solide og fokusere på salgsbiten. For nu har vi gjort investering i chokolademaskinen og i æskerne og i glasene, og vi har køkkenet. Så der er det vigtigt, at vi får solgt, og ikke at vi logger en masse nye ting. Og så er der et billede af gårdsbutikken, som er Jentungens sit dukkehus, som Martin, på grund af at han er snedker, kom til at logge lidt for stort, og fordi han kom til at fejle lidt på målingerne, da han byggede det. Og heldigvis for det, så har vi et vældig fint og hyggeligt gårdsbutik. Ja, for jeg skulle til at spørge om, det kunne vel ikke være ved, at den var inde i drivhuset. I kom vel til at trænge pladsen der. Ja, plus, altså det går ikke, altså lidt ind i februar, så bliver det jo så varmt, det er ikke så chokoladen, det bare. Ja. Så det går jo absolut ikke. Og der med chokoladen, så har vi faktisk ikke et køleskab til det på sommeren nede i gårdsbutikken for at holde det den temperatur, vi ønsker, det skal være i forhold til holdbarhed og kvalitet.
på chokoladen. Mm. Sikkert. Øhm, Så noget af det, jeg har lyst til bare at afslutte, jeg skal nok være lidt hurtig her. Der er mange ting, man skal tænke på i fadning. Noget af det har jeg jo snakket lidt om. Køkkenet og rengøring. Er det dit eget køkken, du bruger, eller har du et eget køkken? Madtilsynet, forskellige regler, som er der. Etiketter, der er lover og regler for, hvad der skal stå, hvad der skal være, hvilken rækkefølge ting skal stå i, hvilken størrelse der skal være på skriften. Glas, størrelse, mængde, pris, som jeg snakker om nu, fortalte jeg, at vi havde købt en hel palle med glas. Vi kunne selvfølgelig have fået lov til at købe lidt mindre, men prisen, hvis du skal have lidt færre, er så enormt stor, at hvis du skal sælge videre dit produkt, så, ja, så går det ikke rigtig rundt. Mm. Salg er en stor ting, du virkelig må bruge energi og tid på. Og det ved du, som er markedshårde producent, fordi at vi må sælge selv. Så kanskje det er enkelt, fordi at du har kanaler allerede. Gårdsbutik, der er systemer i forhold til salg, fordi vi kan jo ikke have en betjent gårdsbutik for at tage imod de salg, som er her nu. Så det er jo Vipps-betaling. Men der må være et system, som folk de forstår, som er... Ja. Så det kan ikke være alt for rotet, og du må ind og tjekke det, og rydde op i det, og ordne. Ja. Der går lidt tid med at rigge gårdsbutik, og sørge for, at den er pæn og ryddig og up-to-date hele tiden. Men jeg kan vel sige, at salget i den gårdsbutik har gået vældig op, og siden i fjor, på det her tidspunkt, fra 1. januar frem til her slutningen af april, der har vi øget salget med 6-8%. Wow, så flot. Så vi har solgt for over 80.000 i gårdsbutikken nu bare. Og Wow. der er vi ikke kommet ind i sommeren, vi er ikke kommet ind i julen, som er ligesom den heftige tid. Men det er vældig sjægt, at mange tager turen, og jeg oplever også, at der er mange flere, både norske og turister, som søger på gårdsbutikker, og så kommer det, fordi Google viser dem herhen. Og det er vældig godt, at det faktisk er blevet noget, som folk de går efter. Investeringer. Regn på investeringerne. Kan det betale sig at købe en ismaskine til 500.000? Hvor mye is skal du sælge, før at det begynder at være et plusregnestykke? Og har du tid til at logge alt det i isen? Hvad var det egentlig, du skulle logge? Sikkerhed. For os, så har vi jo vældig lite lyst til, og det er der ingen, der har, men at du oplever, at folk får produkter, som er gået ud på dato, eller som ikke holder, så længe som der står på produktet. Og vi gik mange runder, og vi prøver at have en høj standard på det. Og fordi vi stadigvæk var usikre, og det er ligesom os, det står på, så kom vi med i det, som hedder, vi vil egentlig sende ind nogle af vores produkter til test, ligesom du gør med en jordprøve. Ja. Og for at gøre det, så vil det komme til at koste 80.000. For at jeg skulle få taget prøver af 4 produkter, eller noget sådan. Så, og den investering, den kan jeg heller ikke forsvare. Fordi det er jamen mye fermenteret kål, jeg skal sælge, før at jeg har ligesom har det inde. Og der er ikke krav til, at jeg skal gøre det med den størrelse, vi har, men vi ønsker det i forhold til at ligesom bare kan være trygge på det.
Men så, nu står der økologiprogram 2025. Det kan være, der er et økologiprogram 2025, men jeg var med i økologiprogrammet 2024. Og det var Cecilia Midtsund fra Nofima, og så var det også vi gik igennem, men der gik vi igennem alle vores produkter, hvordan vi forædlede dem, og hvilke metoder vi gjorde for at reducere smitte, og hvad var det, der kunne være farligt. Og det var en enorm stor tryghed og sikkerhed for mig og Katrine, fordi vi havde det faktisk på plads. Men vi fik det bekræftet, og vi fik gået det hjem det, og vi har skrevet det ned, så det er ligesom fysisk på et ark, og vi kan gå tilbage til det. Og hvad var det, vi blev enige om, vi gjorde med det her, for at vi skal reducere nogle bakterier? Eller, ja. Ej, hvor godt. Og må jeg bare spørge, det der økologiprogram, var det sådan, at I sådan fik nogle rådgivningstimer, eller hvordan fungerede det? Ja. Det gik på vi fik rådgivningstimer for 100.000. Wow. Ja, og det var det, at vi fik. Så vi havde jobbet med et dokument, så sendte vi det til dem, og så gik de igennem det, og så fik vi rådgivning, og så gik vi igennem alle vores produkter over flere runder, og fik det så afsluttet før jul. Det var utrolig godt, altså vældig, vældig godt. Så det var meget bedre end at få sendt ind vores produkter. Og vi ser jo nu, vi har jo haft de her produkter, og vi har jo haft nogen, som vi ligesom har haft stående, hvordan vi, og vi åbner og smager på og tester ud. Og så ser vi også samtidig, at for eksempel, nu står det sidste, der står salg i andre butikker, at her før påske, der havde vi et stykke chokolade, som der er sket en fejl med, og det opdager vi efter, at produktet er kommet ud. Så det var et stykke chokolade med chili, som vi bliver opmærksom på. Her er sket noget, der er det er blevet dårligt for tidligt, og det er der blevet i vældig mange af stykkerne. Så der ringer vi rundt og siger, I er nødt til at tage det fra, og tage det ind igen. Og den tærskel til at begynde med, så tænker jeg, nej, hvis jeg skal gøre det, så vil det aldrig mere købe noget. Men sådan er det ikke, for det er sådan, det faktisk er i forædlingsverdenen. Og hvis ikke du siger noget, men det bliver opdaget, der er det kæmpe ilde. Men det sker hele tiden, og nu var jeg på Meny, eller Norgesgruppen i Oslo, og de fortalte, hele tiden bliver der trukket varer tilbage. Og det er noget, du skal bare være tryg på, det skal du gøre, hvis du har en følelse af, den suppen, den holder egentlig ikke, som jeg har sat dato til, den må jeg trække tilbage. Og så må du refundere de penge, og så var det sådan, det er erfaringer, som man får med. Og det skal man gøre med tryghed. Nu har jeg snakket mye, Sofia. det var virkelig super inspirerende. Ej, virkelig, virkelig god præsentation, Mathilde, og så spændende og inspirerende. Jeg har lige et par spørgsmål, jeg har noteret ned undervejs, hvis vi bare lige kan runde af med dem. Ja. Skal vi se her. Bare lige først, så snakkede du jo meget om det der med, at I kom til Nofima med en masse spørgsmål, og I havde så meget lyst til at lave pesto og sådan noget, men det ser jo ikke ud, som om det er et af jeres sortimenter. Er det på grund af det her med varmebehandling eller madsikkerhed, eller hvad er det, der har gjort, at I har gået bort fra det igen? Ja, vi har ret og slet ikke lyst til at varmebehandle vores pesto. Nej. Det har vi ikke, fordi det er ikke det, vi mener, der er den lækre pesto. Nej. Overhovedet. Så der er ikke nogen måde at gøre det holdbart på, hvis man... Jo, det som vi er kommet frem til, og det kan være, at vi får det til her i den her sæson, det er, at vi kan logge det, og så kan vi fryse det ned. Ja. Så det bliver ligesom med suppen, det bliver i den frossen. Men bare det, at den er frossen, så holder den. Altså, den er mye mere lækker, end den, der er varmebehandlet. Ja, helt sikkert. Ja. Så vi har gået igennem det, og vi er kommet frem til, det kan vi godt. Vi kan skrive 2 ugers holdbarhed på den. Når jeg logger pesto, vi logger pesto hele tiden, så kan jeg godt have det stående en måned eller 2 måneder i køleskabet, der sker ingenting. Men som producent, så kan du bare ikke garantere for det.
Du Nej. kan ikke garantere for, at der er lidt væske, lidt vand fra urterne, eller og Mm. det vil der helt sikkert være, og hvordan det vil opføre sig. Kanskje der er lidt jord. Ja. Øhm, så derfor har du helt andre marginaler at jobbe med. Men det kan fryses ned, og så på den måde kan man sælge det. Smart. Mm. Øhm, jo, så nu er jeg på det her, fordi nu har I jo, laver I de her kager og chokolader og sådan noget, og I har jo hende, den dygtige Katrine der. Men hvad tænker I om sådan, kan det blive meget personafhængigt, sådan jeres produktrepertoire, eller er det sådan, at I sørger for, at I er flere, som kan alting, eller sådan noget, hvis der pludselig er en, der smutter, hvad så? Mm. Jeg tror nok, hvis Katrine rejser herfra, så tager jeg ikke over og begynder at producere bryllupskage. Så bryllupskagen, den hænger med Katrine. Det gør den. Det er hende, som er konditoren. Men alle de andre produkter og chokolade, det er noget, Katrine og jeg, vi har gjort i lag hele tiden. Ja. Hun er den dygtige, som er flink til pynt og sådan noget, og jeg er den, der ligesom tager mig af smagene. Ja. Jeg er vældig optaget af smag, Ja. og synes, og nørd på det er vældig godt. Så vi er nok et vældig godt team, og nu er hun fastansat, så vi får se, hvor længe Jamen, så vi bra. kan nå til at Det er også beholde. bare fantastisk, og det der med at se en ansat og muligheder og kompetencer, og så lade dem få lov til at og, sætte deres præg på ens forretning, det er jo virkelig, det er beundringsværdigt, synes jeg. Og det er jo sådan, man må gøre små pladser også, ikke? Man må se, hvad er det for nogle mennesker, vi har foran os, og hvad kan de bidrage med i. Ja. Vældig flot. Og så er det bare i selve sådan den her tekst, jeg skrev omkring det her webinar, så var der 2 spørgsmål, som jeg lurer på. Det ene er det her med arbejdstoppen, altså klejsen og rykke forædlingen til at ske på høsten, når det ikke er så travlt i haven, eller må I ligesom køre det lidt parallelt, og på den måde egentlig er afhængig af flere personer og sådan noget? Nej, det som skete jo i fjor, det var jo, at vi fik et større tryk på nogle produkter, på chokolade og is og olie og sådan noget, end vi havde tænkt, så vi var ikke forberedt på det. Så pludselig måtte vi stå og producere midt ind i hoggesæsonen også, og det ønsker vi egentlig ikke. Nej. Derfor er vi i gang nu med at producere en del ting. Og så har vi sat ind flere folk i hagen. Øh, ja, og så bliver den største forædlingsdel, den bliver på høsten. Ja. Så I prøver at holde det uden for selve høj. Ja. Ja. Nice. Og så er det, så hvis du har lyst til at svare på, sådan, hvor stor en del af jeres økonomi er nu blevet sådan ligesom kommer fra, hvis man ser på jeres økonomi sådan med ja, nu er der også en del cash og sådan noget, men hvis vi bare tager marketargen og forædlingen, kan du sige sådan cirka, hvor stor en del forædlingen fylder af jeres samlede økonomi, hvis det giver mening? Bare sådan nogenlunde. Det vil jeg gerne, men jeg har faktisk ikke gået ind, og jeg har ikke gået ind og kigget lige på det. Men jeg tipper, den ligger på rundt 1 million. Altså selve forædlings... Hvis man tænker... Jo, det tror jeg. 1 million. Altså sådan omsætningen eller overskuddet. Omsætningen. Omsætning. Ja. Ja. og hvad ved du, hvad grøntsagerne ligger på, sådan cirka? Cirka 1 million. Ja, så det er faktisk blevet sådan 50-50, at I tjener lige så meget på forædling, altså selvom det hænger jo sammen, men flot, meget inspirerende. Var det bare fantastisk. Nej, men ellers så tror jeg, så fik jeg løbende svar på spørgsmål med både etiketter, og jeg har egentlig noteret sådan, hvor køber I glas og sådan noget, fordi det ser jeg for mig, det er der mange, der vil lure på, men når I køber med sådan nogle store paller, så er det nok
de færreste, der måske vil starte med det, men du må da gerne fortælle det, uanset både hvor I købte det, alle de flotte forskellige glas i starten, hvis du husker det, og så... Og det er samme sted. Og hvad hedder det? Øh, Ved du hvad, Sofie, det skal jeg lige sende til dig på Ja, det er bare så e-post. fint. Hvis du sender det til mig, så kan jeg svare på det til webinaret. Mm. Men der tror jeg, at vi kom godt igennem det hele. Mm. Tusind tak. Ja, i lige måde. Så stopper jeg optagelsen her. Mm.